Hvad var det var i går da? Hvad? Det der med DSB, var det? Nå, Blev du tjekket? Nej, jeg var bare hjemme for 100 år, fordi jeg skulle til togbus og alt muligt. Nå, Og komme hjem, fordi der var, sprogproblemer. ja, eller med en køreledning. Jeg så Hvad var det var i går da? Hvad? Det der med DSB, var det? Nå, Blev du tjekket? Nej, jeg var bare hjemme for 100 år, fordi jeg skulle til togbus og alt muligt. Nå, Og komme hjem, fordi der var, sprogproblemer. ja, eller med en køreledning.